Tema lørdag på DR2. I dag, i det sidste indslag, vil vi få at høre om efter istiden og til nu. Udover det, så får vi besøg af tre professorer. Det er så professor Dippendorf, og professor Rosenkopf, og professor Karin. Er det ikke rigtigt, professor Dippendorf, at du kan noget om istiden? Jo, det kan jeg sikkert. Skal vi så komme i gang? Den sidste istid. Danmark har i perioder været helt dækket til med is. Derfor var det ikke muligt for mennesker at bo her. Isen trak sig tilbage sidst for 15.000 år siden, og klimaet blev mildere. Jægerstenalderen. Da isen trak sig tilbage fra ca. 15.000 år siden, så blev klimaet også mildere. Mennesker kom fra syd, og så begyndte jægerstenalderen. Jægerstenalderen i Danmark varede fra ca. 13.000 til 4.000 år før vores tidsregning. Bolig og samfund. Jægerstenalderens samfund bestod af små grupper af mennesker, sandsynligvis familiegrupper. De flyttede fra sted til sted afhængig af årstiderne og dyrenes levesteder. De havde kontakt til andre grupper, og de gik ofte fredeligt til. Menneskerne i jægerstenalderen havde tilpasset deres liv efter årstiderne og dyrenes veje og vaner. Derfor var boligen let at flytte, og bopladserne var små og bestod af få hytter. Tøj. Vi kender stort set intet til jægerfolkets tøj, men på grund af redskab og viden om, hvilke dyr, der levede dengang, kan vi få et indblik i, hvordan de gik klædt. Deres tøj var lavet af skind, som syede sammen af sener. Som pynt brugte de sneglehus og tænder fra dyr. Opfindelser. I løbet af jægerstenalderen blev der udviklet nye arbejdsmetoder og redskaber. De fleste fremkom sandsynligvis ved udveksle idéer og nyheder med befolkningen i andre lande. Økser og kamikker er to af jægerstenalderens opfindelser. Bondestenalderen. Bondestenalderen varede fra 4.000 år før vores tidsregning til 1.700 år før vores tidsregning. Bolig og samfund. De begyndte at dyrke jorden, og derfor fik de også mere mad. De begyndte også at holde husdyr, og grunden til, at de var blevet bønder, var, at så skulle de ikke rejse efter deres mad. De kunne også få noget andet mad end bare kød. De begyndte også at hjælpe hinanden mere, ikke bare i Danmark, men de fik også ting fra andre lande. Deres huse er større end dem fra jægerstenalderen, men den samme slags. Deres hus var 10-30 meter lange og 5-6 meter brede. Man havde køkkenredskaber og træ, og man ved ikke, om de havde senge eller bænke, men de boede både bedsteforældre og forældre og 3-5 børn i et hus. De havde våben i det ene hjørne, og rundt om huset var der marker, og tæt på huset ville der være en sø, hvor der nok stod nogle okser. Tøj. Kun meget få fund fortæller om klædedragten i bondestenalderen. Befolkningens tøj var lavet af skind, læder og plantefiber. Selvom man holdt får, brugte man ikke uld til klæder. Opfindelser. Den største omvæltning i bondestenalderen var indførelsen af landbruget og hvad der fulgte med. Men også andre vigtige opfindelser. Blandt andet arten, en slags plov. Bronzealderen. Bronzealderen varede fra 1700 år før vores tidsregning til 500 år før vores tidsregning. Og opkaldt efter det nye metal, nemlig bronze. Indførelsen af bronze betød store ændringer i stenalderbundens liv og begyndelsen på en helt ny tid. Bolig og samfund. I bronzealderen boede man på gårde i en landsby. Hver gård havde et langhus, hvor menneskerne boede. Husene var bygget i træ og ler, og taget var stråtækt. Indenfor var der et ildsted på jorden, hvor maden blev lavet. Gården var den vigtigste enhed i bronzealderens landbrugssamfund. Gårdene var sluttet sammen i stammer, og hver stamme havde en høvding. Høvdingen havde mange opgaver, og når høvdingen døde, blev han begravet i en gravhøj. Tøj. Kvinderne gik i kort bluse og skørt, mændene gik i kjole, hat og kappe. Både mænd og kvinder gik med smykker lavet af bronze, guld og rav. Gennem dragten viste man, hvem man var. Opfindelser. I bronzealderen blev bronzestøbning, uldtråden og sikkerhedsnålen opfundet. Opfindelserne blev ikke gjort i Danmark. De kom til landet gennem kontakt med stammer sydfra, men blev videreudviklet her. Jernalderen. Bolig og samfund. Op gennem jernalderen blev de små stammeområder, der havde eksisteret siden bronzealderen, slået sammen til større og større områder. De områder blev grundlagt for vikingernes samfund
og medførte, at Danmark blev kongedømme. Alt, hvad jernalderfolket brugte til at bygge et hus af, fandtes i naturen. Og dyrene fik også lov til at bo under jernalderens familiens hustag. Tøj. Der er fundet hele stykker af jernaldertøj i både danske og nordtyske moser. I gravene finder man også rester af tøj, men kun i små stumper. De små stumper viser, hvilke materialer man brugte, hvilke farver og mønster man kunne lide, og hvor fint man vævede sit stof. Opfindelser. Jernet satte udvikling i jernaldersamfundet i gang, og jernaldermennesket fik også tid på grund af det nye køkkenredskab, drejekværnen. Vikingetiden. Vikingetiden i Danmark starter omkring år 800 og slutter omkring år 1050. Vikingerne var de personer, der boede i Danmark, Norge og Sverige i perioden. Bolig og samfund. De fleste vikinger boede på en gård. Gården havde flere huse og var ofte omkranset af et hegn, der skulle holde vilde dyr væk fra både menneskernes mad og dyrenes foder. Nogle vikinger havde ikke råd til en hel gård, derfor boede de i et mindre hus. Nogle boede i en af de byer, der opstod i vikingetiden. Danmark i vikingetiden var styret af høvdinge og konger. Landet udviklede sig fra at være mange små områder til at blive regeret af én konge. Gradvist begyndte folk at flytte sammen i nydannede byer, og man eksperimenterede med pengeøkonomi frem for at bytte sig til ting. Til penge. Nej. Middelalderen. I Danmark varede middelalderen cirka fra år 1050 til 1536. Bolig og samfund. I middelalderen byggede man i træ. Husets vægge var store træbjælker, som man lagde på tværs. Senere i løbet af middelalderen begyndte man at bygge i bindingsværk. Det var nemmere og billigere. Det var kun de rigeste adel og borgerskab, der havde råd til at bygge i sten. I løbet af middelalderen ændrede samfundet karakter både politisk, økonomisk og religiøs. Der blev skabt fire forskellige samfundsklasser. Stormændene, præstene, bønderne og borgerne. Tøj. I middelalderne var der stor afstand mellem de rige og de fattige. De adel kunne kun bruge penge på at købe fine stoffer og pynte deres dragter. For almindelige folk var det vigtigt at have fornuftig og praktisk tøj på, når man var i marken. Vidensalderen. Bolig. I perioden 1993 til nu er der blevet bygget færre huse i de foregående 30 år, fordi boligmangel var væk. I stedet blev parcelhus større med nye tilbygninger, og mange lejligheder blev lagt sammen. Stilen i indretningen er ændret sig kraftigt, og farven og det mørke forsvandt. Næsten alt blev hvidt, lyst og luftigt. Tøj. Tøj, du har, viser, hvem du er. Man kan også have et modeidol og følge personen. Opfindelser. Der er blevet meget elektronik på det sidste. Alting er blevet smidt ned til en lille USB, som du kan have med i lommen. For 2,4 millioner år siden begyndte homoslægten. Den stammede med en menneskeabe, der gik på fire ben, men brugte redskaber af sten, den selv havde lavet. Men for 1,8 millioner år siden begyndte homoslægten at udvikle sig til en menneskeabe, der gik på to ben og lavede redskaber både med og uden ild. Og så for 250.000 år siden begyndte der en ny slægt, nemlig Homo sapiens sapiens, som er mennesket. Gennem årene har vi udviklet os meget ligesom her, og sådan kunne vi måske komme til at se ud i fremtiden. Vi har også nogle teorier om, hvordan og hvor mennesket er kommet fra. Længere tilbage i tiden troede alle, vi kom fra Afrika, men i dag tror de fleste, at vi kommer fra alle mulige steder i verden, og det kun er... Tak fordi I så med på aften. På næste lørdag, der starter vi et nyt emne om dyr. Gensyn.